Ej, det pisser lige med lunt. Så sparker de lige bagud ind i døren, mand. Bum. Bum. Har du bøl? Jeg må selv bede om det. Det er fucking underligt dyr, det der, ikke? Altså fordi de slår slet ikke i læge for vandet der. Vandet kommer for siden. For de dumme, mand. Det er fedt. Det er griner. Det er meget griner. Nu går han lige ud og dirigerer trafikken, ham der. Ja. Det kan også være det også. Det kan være det også. Ja, det er sgu nok også det. Der er højt græs eller dybt græs. Der er måske lidt dybt derovre på træet. Kan man køre rundt i træet? Det er ikke gider at køre de der ellers. Ja, det gider de nok ikke. Men der er også sten. Ja, så tror jeg du kan køre. Nu er den der citron, jeg skal ud af køret. Nå den. Fuck ham, der får den her. Jeg holder længst.